Forestil dig, at du går ind i dit lokale supermarked for at købe en roulade. Den her roulade, den køber du altid hver fredag, når du er fri fra arbejde. Da du går ud fra forretningen efter du har købt den, ser du på den anden side af gaden, at der ligger en bærer med et kæmpestort skilt, hvor der står kvalitetsrullader. Du er lidt nysgerrig og kigger i vinduet og ser, at bærens rullader de er for det første meget større og meget billigere. Det er selvfølgelig et irriterende moment for dig. Den trailer her, det er rulladen for bæren. Nogle vil nok påstå, at det er mærkeligt at samle en trailer med rullader. Og det kan jeg egentlig også kun give mig ret i. Men det er mere princippet. Vores TP-modeller, de er sindssygt stærke med lukkede vanger under, som er fuldsvejset og varmt glamiseret hele vejen igennem. En cargo-trailer er normalvis udstyret med finerplader som sider. Vores modeller, de skiller sig lidt ud fra mængden. De er udstyret med en sandwich-konstruktion i glasfiber med en hård isolering imellem. Det betyder, at man lige pludselig har en cargo-trailer, der beskytter de ting, man har i den mod fugt og mug. Alle TP-modeller fra Zealandia, de er over 2 meter høje i kassen. Det betyder, at du har masser af ståplads derinde. Den her, jeg står ved nu her, det er den mindste, der er i programmet. Den er 3,60 meter. Og selvom jeg siger mindst, det betyder så ikke, at den er lille. Jeg prøver at regne lidt på det, og der kan være lige rundt regnet 5.000 rullader i sådan en her. Den største i programmet, det er den på 6 meter, jeg står ved her. Alle modellerne kommer enten med fløjdør eller med rampe. Og der er selvfølgelig et tilhørende stanglås med, så du kan låse den af, når du går fra dem. Ugen efter kommer du ind til bæren igen. Du går ind og ser udvalget af rullader, men der er ikke rigtig nogen, der falder i din smag. Bærens varer, at det her det er ikke noget problem, for han kan lave en præcis som du vil have den. Og det er netop det, vi kan med vores cargo-trailere. Når modellerne som standard er 2 meter brede, giver det uendelige muligheder for at tilpasse den præcis som man vil have dem. Den 6 meter her, den er som standard monteret med en sidedør foran i højre side. Kunden her har valgt at få en bagi, samt få nogle tagventiler. Typisk så bygger folk dem her om, enten til noget flytteforretning, monteringsarbejde eller som kontor. Man kan sætte et skillerum midt i traileren, så man har opdelt traileren i forskellige sektioner. Nogle konkrete eksempler på, hvad vi har lavet, det er f.eks. en udstillingsvogn med 2 klapper, som kan slås helt ned, hvor der er trappeindgange, samt reoler hele vejen ned langs siden på traileren. Hvorfor skal du så vælge en Zealandia Cargo Trailer? Det skal du af den simple årsag, at vi er bageren, der tilbyder dig en tilpasset løsning præcis til dig. Og det er endda en større trailer, som er markant under prisen i markedsniveauet.